Jeg hedder Jesper Groth. Jeg hedder Laurits Emanuel. Og tilsammen er vi Fyr og Flamme. Vores venskab er blevet stærkere i Eurovision. Jeg vil sige, altså når ens ven også har set en med alt muligt slags rædsel og bekymring i øjnene, så nærmer det sig et eller andet dybere, som normalt set kræver et længere livsforløb med andre venner for ligesom at have oplevet. Jeg har jo ikke den der lange erfaring i at spille musik og synge på samme måde som Laurits, der har en uddannelse og alt muligt. Så jeg har brug for Laurits. Jesper har været mere ude af sit element, end jeg har været af mit, fordi jeg er jo musiker. Jeg vender mig jo om og ser på Laurits for at lære og for at respektere, at jeg er kommet ind i den her musikbranche. Jeg har været alle de der ting igennem, som Jesper er bare blevet kastet midt ud i. Altså, og Jesper stod også i skudlinjen. Ikke? Der er også en grund til, at jeg overhovedet ikke mærkede den samme nervøsitet. Havde jeg skulle stå der, så havde jeg måske været lige så nervøs. Der har været nogle tidspunkter, hvor at vi føler forskelligt. For eksempel efter en performance, hvor jeg er enormt ængstelig og tvivlsom omkring, at det er gået godt nok. Mm. Og Laurits, han står på stedet og hopper op og ned som sådan en pind. Du er mere sådan, hvor var det fedt, mand! Ja. Og på samme måde, da vi finder ud af, at vi ikke er gået videre dagen derpå, der kunne jeg mærke, at jeg gad sgu godt have været til finalen. Så der var nogle gange, hvor vi ikke sådan helt var det samme sted følelsesmæssigt, men det er jo også okay. Jeg har bipolar sindslidelse type 2. Og det betyder jo, hvis vi er i 100 meter skoven, at jeg både er tigerdyr og æsel, ikke? Skiftende. Så jeg bruger jo Laurits meget her. Det betyder jo, at man sådan lidt kæk kan gå på scenen og så have det rart. Men det betyder også, at jeg allerede nu har oplevet at gå på scenen og føle mig som et fucking nul. Der er på en eller anden måde en underlig kreativitet og idérigdom i det og sådan noget. Det er bare lidt omkostningsfuldt. Jeg lærer nok noget hver gang, vi går på scenen, Jesper og jeg. Også når vi øver, men det er sådan en showmanship fra en anden planet. Hvem ved, om jeg bare i det at være i hans nærvær en dag, selv kan stille mig op på scenen og stikke en arm i vejret, så de tror på det hele ned på bagerste række. Det lærer jeg meget af. Nu er vi jo kommet dertil, hvor der bliver udløst en masse spænding. For det første, vi skal møde vores fans. Vi har en idé om, det er meget forskellige mennesker, der kommer til vores koncerter. Albummet kommer, og tænk sig, hvis vi lige pludselig står og spiller en koncert, hvor folk bare kan synge med på albummet. Det er helt fantastisk. Det er noget, man har drømt om at prøve.